Hej, jeg hedder Milton, og jeg er 18 år gammel. Jeg kommer fra Kolding og ejer MR Asfalt. Jeg er rigtig glad og taknemmelig for alle de gode asfaltopgaver, jeg har fået siden jeg startede. Selvom jeg elsker at køre med en traktor, så har jeg skiftet ud med en ny lastbil og opgraderet den til en større asfaltcontainer. Det betyder også, at der er kommet så meget skub i tingene, at jeg har ansat 2 erfarne asfaltmænd på fuld tid med mange års erfaring. De hjælper med at lægge asfalt, og så kan de også køre lastbilen, som jeg ikke selv har haft tid til at tage kørekort til. Det betyder, at vi bliver mere fleksible og hurtigere ude ved kunderne, da vi både kan komme længere væk og har mere asfalt med til at tage de store opgaver. Vi har lavet rigtig mange opkørselsramper, udskiftning af asfalt på pladser og indkørsler til virksomhederne, som der er kørt op af lastbilerne. Vi har også lavet en del fjernvarmerender, så vi arbejder både for erhvervskunder og private. Købet af den nye lastbil betyder også, at vi har udvidet trekantsområdet. Det er Skanderborg, Odense, Esbjerg, helt ned til grænsen. Jeg synes, vi er et godt team, og vi kan bare godt lide at komme ud og lægge noget asfalt og lave et rigtig godt stykke arbejde.